Hej YouTube og velkommen til den her video. I dag der skal vi teste et spil der hedder Fury Road. Og det er, jeg skruer lige lidt ned. Okay, det var flot det der. Det er ligesom et land med 2. verdenskrig, kunne det godt tænkes, hvor at der kommer mennesker ned fra jorden, og plus der kommer det der der kommer ting fra fly og sådan noget, og hvis du holder ind, så går du frem, og hvis du slipper, kører den tilbage, og du må heller ikke køre ind i græskerne, og hvis man, hvis du har 3 liv, og hvis du bliver ramt af noget, så, for eksempel nu har jeg kun 1, der døde jeg så, men så, når du har mistet de 3 liv, når du bliver ramt af 3 ting, så dør du, og jeg tror det udkom her den 10. november, tror jeg det udkom. 10.000 cirka der downloadet det, cirka. Men ja. Nu dør. Et liv tilbage, og hvis du skal hoppe, så skal du sådan tage dine fingre op mod skærmen. Så kan I se, så hopper den, hvis vi lige hurtigt. Så kan I se, så hopper den. Og ja, det er det første spil, mig og Yasin vi tester. Så bliver det så bare lige mig, der tester det, men det håber jeg er fint nok. Det er sygt, det der. Ja, det er flot. Men ja, det er et fint nok spil i forhold til, at til hvad man tror det er. Jeg kan godt anbefale at installere det. Og ja, nu skal vi lige hurtigt dø. Kan jeg lige hurtigt dø? Ja, rammer, godt. Dø, jeg skal dø. Rammer, ja. Men ja, jeg håber I nød den her video. Vores første test af et spil. Og ja, der skal nok komme flere, både Yasin og mig laver dem. Så ja, jeg håber I nød den her video, og så ses vi ellers bare i vores næste video. Hej.